Velkommen til One-to-One Fotobook. Sådan arbejder du med billedrammer i din fotobog. I denne video vises det, hvordan du vælger og opretter en billedramme, og hvordan du manipulerer billeder med billedrammer. For at vælge og oprette en ramme, tryk på fanebladet Tekst og rammer, og der er nu ganske mange rammer at vælge imellem. Jeg vælger denne og trækker den over på billedet. Og billedet har nu en ramme. Hvis du ønsker at manipulere billederne, som jeg har gjort her, og lave en art collage, kan du vælge en af denne type rammer, for eksempel denne her, trække den over på billedet, og billedet ser nu sådan ud. Det er det, jeg har gjort herovre. Tilbage er så blot at eventuelt rotere billedet, og eventuelt skalere det. Husk nu endelig at trykke på gem, når du har foretaget ændringer i fotobogen. Det er nemlig sådan, at systemet automatisk efter 30 minutter vil holde dig ude, og så kan du ikke redigere yderligere i din fotobog. Har du yderligere spørgsmål, kan du kontakte kundeservice på telefon nummer 81 10 22 20 eller per e-mail på support@one-to-one-fotobook.com. Tak for nu.